Jeg kan ikke se, hvor årsagen er. Hvis du har et kørekort, så ved du, hvad der står i færdsloven. Der står faktisk en politiet til enhver tid, når du køretøjet fører. Ja. Køretøjets fører? Det skal jeg da ikke ud af bilen så. Jo, fordi vi skal være det for. Jamen det kommer der bare med dine papirer. Og så vil jeg gerne have dit belæg for det. Papir? Ja. Hvad skal jeg få papir til? Jamen jeg vil gerne have din begrundelse for det. Jamen det er, at du kører som om du måske er spiritusbevirket. Det kan jeg så bevide, han ikke er. Skal du ud af bilen? Ja. Jeg skal ikke ud af mit private ejendom. Hvad er det, det drejer sig om? Kom så ud. Hvad er din belæg for det? Ja, jeg skal have dig herud, så jeg kan se, om du er ædru. Nej, men du kan bare tage dit instrument og måle. Nej, det kan jeg ikke. Hvorfor kan du ikke det? Har du ikke sådan et? Kom lige ud. Hvad er dit navn og tjenestenummer? Kom lige ud. Hvad er dit navn og Ken tjenestenummer? Jensen. Du får ikke tjenestenummer, det har jeg ikke. Kom ud. Slå ned. Hvad siger du, det hedder? Ken Jensen? Jeg har lige hentet køretøjet. Vi har lige købt det. Så fra din tidligere eller fra din kollega, så det kan du godt. Jeg hedder Lasse Persson. Persson? P-E-H-R-S-O-N, ligesom der står på mit kørekort med nummer A101. International kørekort. Du kan godt se, det er et internationalt kørekort. Du hey. Nu skal I lige slappe af. Du skal lige slappe af, og du skal slet ikke tage fat i mig, store ven. Jeg gør ingenting. Jeg gør ingenting. Jeg viser mit internationale kørekort. Har du et navn? Du skal se det. Forvis. Nej, bare kan det her har I jo oplevet for det før, ikke? 05 12 72. Hvad er det sidste 4? Det er statens handelsnummer, intet med mig at gøre. Jeg bor Ejderstedgade 32, stuen til højre. 17 Ejderstedgade 32, stuen til højre. 1761 København V. Ejderstedgade nummer hvad? 32, stuen til højre. 1761 København V. Og hvad var din kollegas navn? Og mit kørekortsnummer, det er 23 24 16 11. 23 24 16 11. Så han tog fat i mig? Ja, men jeg tror faktisk, jeg nåede at få det med på filmen. Det er jeg usikker på, men det tjekker vi bare, når jeg kommer hjem. Og nøglen er ude af tændingen. Skulle de risikere at tage dig med, så finder jeg selv efter. Ja, nu røg man her. Tag den på. Havde du en ekstra nøgle? Fik du den? Og... Den fik du må hellere give mig en ekstra. Nej, det bliver vi finder på, de den her græsje. Nå ja, men altså, det må de selv om. Her er der nøglebringen. Tak. Og her er der nøglen. Nå, men jeg skal da have dig hente, hvis der. Nå ja, men altså. Fik du bilnøglen? Ja, ja. Jeg har en ekstra her. Hej YouTube. Vi er blevet stoppet af en hundepatrulje, vi ikke lige kan se registreringsnummeret. Og det er jo i dag, den 21. i 2. 1706, ude ved Københavns Kommunes motorcrossbane, ude på Artillerivej. Og vi har ikke fået oplyst, hvorfor Lasse er blevet stoppet. Nej, og de vil gerne tjekke mig for alkohol, men de vil ikke fremvise deres alkoholmeter. De vil gerne have mig ud af bilen. Jeg ønsker ikke at gå ud af bilen. Og så tog han fat i dig. Ja. Med fingre. Så. Sådan er de flinke betjente i Danmark. Velkommen til de flinke betjente i Danmark. Du kan vise om den der. Så får du sådan en til, skat. Ja. Tager den noget tid, hva'? Ja. Hvis de tjekker nogen, kan man finde deres kollegaer.
varm mave ude bagved jer. Ja. Ja, og som man kan se, et internationalt kørekort. Søren bilder sind i Birka i Danmark. Ja, udstedt af eller overborgmesteren i København, som der står her. Konvention angående international færds, international kørekort. Og der står sørger her, Danmark. Danmark kan det bruges i. Og du forsøger at bilde sind, Ja. det ikke kan. Og der er alt er i orden. Problemet er, at de kan ikke lide, at jeg... Viden, du er med at hente det der jo. Ja, problemet er, at de kan ikke lide et internationalt kørekort, fordi tager de det, så går man bare op og henter et nyt til 120 kroner. Og så kan de ikke stjæle med et kørekort, som de har nogle gange har for vane at forsøge at gøre Det er jo her ikke første gang. i Danmark. Det er kun, nu er det anden gang, eller tredje gang. Tredje gang. Så Jeg ved, om du skal strippe i dag, skal. ja, det kan være, at vi skal stå og strippe lidt og sådan Ja, vi noget. skal Så kan vi få en strippe lille bukserne video og begge sådan noget. Så kan vi lave lidt, Jeg filmer den her lidt gang. lovligt striptease. Og hvis vi lige kigger her, så kigger vi lige et par søde betjente. De smiler lidt til YouTube. De kan godt lide os. Alle elsker Lasse. Og det var ham betjenten, der så fat i os. Ham der stod med hænderne i lommen. Flinker fyr. Flinker fyr, ja. Kom her. Har du låst din dør? Tror jeg, du skal gøre. Svimmel. Den her gang har du fået selv vinduet mere åbent end de 12 cm. Ej, nu kan de ikke i hvert fald sige, at det er min 3 cm åben vindue. Så. Så må de ikke vise der, man kan høre. De vil bare have dig med i huset. Lige nok. Men det tager vi stille og roligt, hvis der er. Du skal give dem krudt. Nej, men de kommer nu. Det kan jeg høre. Mm-hmm. Men det er jo kun for at løsløre dig igen. Hvad? Det er kun for at løsløre dig igen. Har du dit danske almindelige kørekort med dig? Nej. Nej. Må jeg have lov at se det der, så jeg kan se, det er gyldigt? Vi viser lige den kære betjent internationalt kørekort udstedt af overborgmesteren i København. Til Danmark. Bedel, personnummer og de ting, der skal være. Det har du ikke været venlig at koncentrere dig om at snakke til os i stedet for at snakke til YouTube. Nej, vi skal sgu da have jer ude på nettet. I skal da se, hvor flot I er. Men det er lige nok til Også da du tog fat i mine fingre. Er du ikke sød, eller hvad med at spille vores tid med? Det er da jer, der spiller Det min er tid. jer, der spilder vores tid. De kan godt se det her. Vi har ikke engang fået at vide, hvorfor I stopper Har du en os. form for legitimation? Nej, Det har du ikke. nej. 23, 24, 16, 11. Jeg kender ikke nogen regler. Det er jer, der kender reglerne. Det der skal farves med ganske almindelig dansk legitimation. Det beklager jeg. Det har jeg ikke. Men der står et CPR-nummer i. Og plus at jeg har 23, 24, 16, 11 i mit danske kørekort. Problemet er, som I nok kan læse lidt til, 24. 16, 11. Mener det hedder. Hvad er det? Det er det danske kørekortsnummer. Det er det, du skulle sammenholde op i dit system. Du skal stadigvæk have det kørekort med. Hvis du vil fremvise det der, så skal du have en eller anden form for ganske almindelig Til hvad? legitimation. Til hvad? Hvis du fremvise det der som vanligt kørekort, så skal du have noget legitimation. Hvad er det legitimation består af? Jamen, Et handelsnummer? Jamen, det står der her. Undskyld, jeg holder lige for de sidste 4. 05 12 72. Og der står mit navn. Der er et billede. Det er stemplet af overborgmesteren, skulle jeg til at sige. På vegne af overborgmesteren. Alt er i orden. Nu påstår de noget andet. Det er lige, hvor du til at tænde dit lys på bilen. Jeg tager lige sele på og sætter tænding på til dit blinklys, ikke? Nå, for helvede da. Det har jeg ikke set, men jeg har en pære med. Jeg har lige hentet bilen. Pas nu på, når du starter. Okay. Du har ikke noget nummerplade, du skal. Vi har lige hentet bilen. Du kan bare ikke skrive nogle bøder, jeg er lidt ligeglad. Du bliver set fortsat fast. Ja, det er for fint. hvad? For hvad siger du? Udtalt til politiet. Nej, er det en Har du afhøring? nogen forklaring på det? Er det en afhøring? Ja. Det har jeg Nej, ikke det ønsket har at du deltage ikke i en oplyst afhøring. om. Du har ikke sagt, det er en afhøring. Du har da ikke, du har da ikke oplyst om, det er en afhøring. mig til noget.
Det er altid noget, du morer dig. Så er det ikke så kedeligt at gå på arbejde, vel? Kan du kende overtrædelse færdselsloven? Jeg deltager ikke i en afhøring. Der kommer en eller anden form for skrivelse. Hvis vi skal snakke om noget, så er det mig, der afhører dig. Tak for hjælpen. Fortsat god dag. Og lige den der, hey, nu husker I lige at sende det der papir med, at din kollega tager fat i mine fingre. Fordi jeg vil gerne anmelde din kollega for vold. Hørte I det? Det er det danske politi, hundepatruljen. En afhøring uden at anholde dig. Hvad? Det har jeg heller ikke tænkt mig. Ja. Jeg tror heller ikke, han er færdig. Skal I aflevere noget? I forhold til det her, I tog fat i mig? Vi bliver bare lige holde den her. Giv mig lige mit punkt, og så tager vi kørekort ud. Ja. Det kunne da bare kørekortet på mig. Ja, det ligger i midterlommen, det der røde. Nej, i den der... Ja, ja, nej, kig nu bare her. Vælg lige ind, han kommer her. Skal jeg ikke have noget med jeres papir på, når I tager fat i mig? Du får lige et papir lige om lidt. Tak. Du kan også, hvis ikke for overtrædelse færdselsloven, ikke har de kørekort med dig. Ja, men bare jeg får det der, hvor I tager fat i mine fingre, det er vold. Det hedder kooperativ vold, begået af jeres tjenestemand. Og han skal også have afleveret sit navn og tjenestenummer. Det ved du jo udmærket godt. Så det vil jeg gerne bede om. Jeg ved ikke, hvorfor du står og griner. Om du synes, det er underholdende. Det kan vi nu godt se. Du har en forpligtelse, det ved du godt. Det er et embedsansvar. Og du er vidne. Altid en fornuft, eller rigtig dejligt at møde nogle mennesker som dig, som har forstand på det hele. Prøv at høre, hvis du går ind på Folkets Vogn og ser, hvordan jeg er blevet knippet, og man har stjålet mit barn. Ja, af staten og statens agenter. Det er sådan nogle fascister. Ligesom den, din kollega lavede ved at tage fat i mig, hedder en fascist, hvis det er Italien. Så er du fuldstændig forståelig, hvorfor jeg reagerer. Og jeg skal ikke en fis i jeres system. Jeg skal bare opføre mig ordentligt, være en god borger, lade være at lave vold og andet ulovligheder. Og det gør jeg også. Men det skal I jo også, ikke? Nej, fordi de kan kun én ting. Med knibbel og magt og ingen hjerne. Hjernen den er lagt ind i boksen, hvor de tog våben. Så husk lige dine kollegers navn og tjenestenummer. Du skal nok få det hele. Ja, det er bare så vigtigt. Det er jeg fuldstændig rolig. Jeg er helt afbalanceret. Hvad med det der alkohol, vi skulle tjekke der? Det droppede du, fordi du ikke har noget belæg for det, eller hvad? Jeg har ikke belæg for det. Det må du da ikke have, siden du ikke gør det. Hvorfor foretager du det ikke? Min kollega arbejder færdig, ikke? Så kunne det godt være, han kom med noget. Det skal I være velkommen til. Jeg er fuldstændig rolig. Der er ingen stoffer eller noget som helst. Så. Men se og nyd, gå ind på Folkets Vogn på YouTube, eller på mit navn. Så ser du nogle fantastiske samtaler, hvor jeg snakker lidt med jeres anklagemyndighed og sådan noget røvhulseliksir. Hvordan de gør ligesom jer for eksempel. Ej, ikke lige dig, men dine kolleger, der så fat i mig. Ja. Og husk lige, at du selv er vidne. Det er ikke dejligt. Men lov skal land bygge. Så. Er det en eller anden test, du har lært? Ja, det tror jeg også, det er. Er det noget, du er opdraget til? Ja, man kan altid nedstiger folk i hvert fald. Ja, min test, den er overstået af dig. Ja, men det ved jeg. Jo, men det kan godt være, det er sådan noget, du har lært på skolen. Ja, den er overstået. Altså, så så var du ikke blevet hundefører. Det kan man ikke bare blive fra dag 1. Så. Forsøg på sikker. Ja, lige nøjagtigt. Ingen skiderne. Det er så også her på. Hvad? Men det er så også her på. Ja, nu skal han bare levere navn og tjeneste, og ingen skiderne. Men vi har bare 6 minutter igen, for ellers kan ikke få det på. Der er nede til afleveret. Han tog fat i mig. Mm-hmm. Jeg er usikker på, om jeg nåede at filme det. Eller om det var der, jeg satte den i gang. Det er lige meget. Jeg har heller ikke tænkt mig at gøre noget ved det, fordi man... Altså, det er bare sølle betjente. Hvad? Han må slet ikke tage fat. Nej, husk at... Nej, han må slet ikke stikke ind i privat ejendom og noget som helst. Han må ikke engang række ind efter dig. Nej.
Men altså, jeg gider ikke blive med at jagte, vel? Men man skal bare vise dem, at det er... Så kan man blive ved med at sigte alle. Det er jo bare små sølvestakler. Skal jeg cutte den her, så starter jeg op igen? Det gør det, pus.